De stærke mand løber efter. Asbjørn kan ikke følge med hans korte ben og lange fingre. Power Ninja Turtles going on. 1, 2, 3, 4. Turtles. Turtles. Action power. Turtles. Turtles. Double turtles. Hvilken Pokémon er det? One little slip, the alligator grip gonna turn you to He did it! Det er okay, hvis du ikke vil, Lasse.